Projektet Guld og Grønne Hverdage, klyngeledelse med ører til fremtiden, fokuserer på ledelse af høj faglig kvalitet i daginstitutionerne. På daginstitutionsområdet har man gode forudsætninger for at skabe hverdage, hvor børn trives og udvikler sig. Institutionernes ledelser og medarbejdere er dedikerede og fagligt kompetente. Men både ledere og medarbejdere efterspørger enkle værktøjer til at omsætte visioner og ambitioner til daglig praksis for børnene på stuerne. Københavns og Roskilde Kommuner har fået midler fra Videnscenter for Velfærdsledelse til at udvikle den type konkrete ledelsesværktøjer over en periode på 2 år. I processen har vi aktivt involveret ledere fra dagtilbudsområdet og pædagogiske medarbejdere. Men vi har også indhentet erfaringer og viden fra helt andre brancher gennem brug af den innovationsmetode, som hedder Lead User Innovationsteori. Projektets proces består af 6 faser. Antropologisk feltstudie, identifikation af nøglefaktorer, udvælgelse af lead users, udvikling af prototyper, prototypetest og storskalatest. Vi er nu i starten af fase 5. Vi har udviklet prototyper på 4 ledelsesværktøjer, som er i færd med at blive testet ude i daginstitutionerne. Lad os se nærmere på, hvad der er foregået i projektet indtil nu. Vi besøgte 6 daginstitutioner i København og Roskilde. Vi lavede 32 interviews med ledere, medarbejdere og forældre. Vi sad ude på linoleumsgulvet en hel dag i hver institution. Vi kiggede efter alle de steder, hvor der var ledelse og hvor der ikke var ledelse. Vi kiggede med det formål at identificere de ledelsesingredienser, som skaber forudsætninger for, at det pædagogiske personale kan levere høj faglig kvalitet. Materialet fyldte 600 sider, og vi identificerede 78 tendenser. Vi kogte de 78 tendenser ned til 22 nøglefaktorer, som hver for sig har indflydelse på kvaliteten i daginstitutionerne. Men ingen kan bede en leder blive bedre til 22 ting på samme tid. Derfor bad vi projektets gennemgående ekspertgruppe om hjælp. Eksperterne sorterede og prioriterede og endte med at vælge 4 faktorer, som spiller sammen i en helhedstænkende ledelsespalette. Ledelse af mening fokuserer på lederens evne til at formidle det pædagogiske arbejdes iboende potentiale, så hele medarbejdergruppen har det inde under huden. Vi er her fordi. Ledelse af struktur omfatter organisering af dagligdagens opgaver, så det ikke føles som et forhindringsløb at gå på arbejde, og så alle aktiviteter peger i retning af den overordnede mening. Ledelse gennem udviklende relationer handler om lederens evne til at skabe og dynamisk vedligeholde en professionel udviklende relation til hver enkelt medarbejder. Ledelse af refleksion og evaluering tager udgangspunkt i lederens evne til at skabe motivation til og rum for refleksion hos både den enkelte medarbejder og hos teamet. Med udgangspunkt i de 4 faktorer interviewede vi en lang række af personer på tværs af alle brancher med de stærkeste kompetencer og bedste resultater inden for de 4 områder. På den baggrund udvalgte vi en brutotrup på 54 potentielle lead users. Fra brutotruppen sammensatte vores ekspertgruppe 4 team med hver 3 deltagere. Vi inviterede de 12 udvalgte lead users til at deltage i en 48 timers lead user innovationscamp. På innovationscampen producerede hver gruppe i samarbejde med en designer 3 bud på ledelsesværktøjer. Undervejs fik de oplæg fra projektets eksperter og tilbagemeldinger på deres tidlige prototyper fra inviterede klyngeledere og pædagogiske ledere. Så præsenterede vi de 12 tidlige prototyper for vores ekspertgruppe, som valgte de 4 mest lovende værktøjsskitser ud. De 4 værktøjer blev yderligere udviklet og raffineret og samlet i kassen Guld og Grønne Hverdage. I slutningen af maj 2012 overrakte vi 14 ledere fra dagtilbudsområdet hver et eksemplar af Guld og Grønne Hverdage. De tester værktøjerne til midt i oktober 2012.
I slutningen af oktober 2012 henter vi alle erfaringerne hjem fra de 14 daginstitutioner og bygger så endnu en forbedret version af de 4 værktøjer. Den version sender vi i storskalatest i 100 daginstitutioner over et halvt år. Ikke bare i København og Roskilde, men også i andre kommuner, hvor man viser interesse. Derefter henter vi endnu en gang erfaringerne ind, for til slut at producere de endelige versioner af værktøjerne, med øjne og ører åbne for, at også andre områder inden for den offentlige sektor kan få nytte af dem.